Hvorfor sidder du så mærke? Attention survivors, regain control of zone B. You got Zeke's on your doorstep. Shut the fuck up. Over. Hello. Zeke. Må vi komme i live? Alright guys, let's go. Hvad fanden er det for en lille dreng? Okay, det er mega weird map. Har du spillet det her før? Nej. Ja, jeg er der med dig. Hvad er der? Jeg glæder mig bare til at komme ind og stash. Du skal jo ikke gå i gang, før du har det. Hvad fanden er guns der, man? Hvorfor går ned her? Dem skulle jeg have. Han kan ikke bære den. Det fatter han heller ikke. Oh. Han fatter, kan ikke bære den. Jeg ligger sgu da håndgranat af. Hvad fanden tager de ikke den mongoler? Åh, oh, det gav jeg godt pvp med den håndgranat. Don't drop that. Hvor er det? Der var. Der er ikke nogen af dem, der laver noget. Hvor er de der fucking... Are you just soldiers? Some you're gonna shoot the zombies? Shoot the zombies. I got three magazines left. So what from there, but you can take it if you want. Sådan her, nu kraftede min hovedbind, der ligger allerede i min gun her. Er der skud? Ej, bare fik 500 akkurat. Hehe. Jamen op. Someone has seen so. Sådan, jeg har den første kill. Den voice chatter, men prøv lige snart med. Sådan, det er dig, eller? Jeg fik 4. Jeg tror, du er lige. Du kan prøve. Vi kan prøve en meget, da. Okay. Sig. Sådan der. And that will take very long. Mort, you idiot. Hvordan skriver man? Det er på... Hvad for lige?
Hvad? Man får det. Jeg sagde bare, at jeg blev kigget. Jeg blev banned, så jeg gjorde det igen. Så jeg chillede lige lidt i starten. Ej, ja, for det langt bare i dag. Der er en voice chatter, men det gør jeg kraftigt. Det er bare at sige, når jeg skyder, så bare, åh, sorry. Fuck voice chatter. Break, this is the National Guard. There are Red Echo zones in your area. Rendezvous with the zones and secure your position. We will provide reinforcements until the area is clear. Shut up. Then we will move to extract. Hallo. Du må høre noget. Giv mig den der fucking granat. Hallo. I need the grenade, yes. Granatakafyrer. Snakker jeg overhovedet spillet? Ja. Åh, der er guns her, mand. Har du granaten? Ja. Jeg har granaten. Hvad er det ikke? Hvad er det, mand? Hvad fanden? Ja, hvad er nu arme? Nej. Hvor er de andre to her? Det ved jeg ikke. Jeg har set, om jeg kan finde motorsaven. Hvad er det? Jeg kan finde motorsaven. Det plejer at blive rigtig populær der, men det du er med at smide en granat. Åh, hvad fanden? Ja, du tager den bare frem og smider den. Okay. Det er skidt. Ej, hvad du kommer? Det kommer på enten. Kom her. Nu kommer det kraftedeme. Kom. Kommer de andre, hva'? Kommer nu. Attention survivors. Ja, så. Det er bare gang i. Er du klar, at vi skyder på samme tid? Ja, god. Ej, det skal jeg samlet først. Fuck, jeg skal lige se min arm. Det ved jeg ikke, vi er sammen. Jeg kan sige, jeg venter lige til, de står klumper et eller andet. Så fuck, hvor sjovt. National Guardians til... Bang on. Hvad er det, de henne? Jeg ved ikke, de står også lidt bredt. Ja, det er lidt lort. Du bliver nødt til at lage først. Nej! Jeg bliver banet, hvis jeg gør det. Sager jeg dig. More 20 idiot. Er der... Ej, jeg kan høre motorsavs. Ui! Er det i gang med at save de andre, eller? Ja. Ja, ramte jeg nu. Ramte op. Nej. Det skal du have sagt ind i spillet. Du må snakke der, du holder den her knap nede, Rappi. Prøv at se. Den her. Den her. Den holder du dernede. Hallo. Hallo. Hvad snakker du? Hallo. Ja, hallo. Er det. Kigger bare. Jeg kigger bare. Hvad? Må du se mit tip, hvordan det får folk til at afsløre, at jeg ikke skyder til ham? Hey, kan jeg ikke se, hvem der er født til farver? Du kigger bare væk. Jeg kigger sådan tilbage til. Åh, det bliver godt. Døde han? Spark ind i. Spark ind i luften, eller? Jeg gemmer mig med en bil, så det kan se luft. Han bliver til et hul. Hva? Han bliver til et sort hul. Hey, don't shoot me. Stop, please. I'm shot now. Oh. Please. Hvad er det for noget KKK? Det er The Kukuk Clan. Kom du bare i gang. Go. Hvad skal du? Er du klar? Hvad? I'm gonna kill you all!
Ah! Blev du bandet? Ja, det ved jeg ikke. Prøv at join igen. Nå, okay. Okay. Prøv det igen. Vil du også smide ud? Ja. Nej, jeg blev udelukket fra denne server. Okay.